Hallo alle sammen, og til en video. I dag så er vi på Globus, og ja. Det er ikke så lang tid siden, der kom Globus i hvert fald. Og vi har Hjalte med, som er i... Også heroppe, også i hvert fald, ikke? Ja. Og så har vi Avenger her, og vi har Punchbu. Et ret dårligt svært, det kan være, måske lige skal skifte ud. Og så har vi en Rod, og så har jeg nogle Pudge, og så har vi noget Stake og nogle Pile. Men jeg tænker her til at starte med, så tager jeg i hvert fald lige dem her. Jeg tænker, du også ikke tager nogen, Hjalte? Jeg har bare taget de tre lækker. Yes, ja, der kom lige kort, der jeg lige skulle sige noget til Hjalte, som ikke lige behøver at komme med på rekorden. Men ja, jeg tænker, skal vi starte med en lille? Ja, lad os høre. Godt. Jeg skal bare højre klikke på den. Og så lad os håbe, vi kan få nogle gode ting i hvert fald. Og så får jeg brød. Nok det dårligste. Får kun 12 brød. Jeg får noget guld, eller ikke det guld. Ja, okay. Så tager vi en mellembox. Ja. Kom så. Det var fedt at få... Okay, jeg fik emeralder. Det er udmærket. Og jeg fik golden apples. Det er også fint nok. Og så tager vi den store box her til sidst. Og det kommer fedt at få nogle notches, eller et eller andet godt i hvert fald. Og så får jeg nok det dårligste, man kan få. Kæt trold, jeg fik en masse iron. Det er fint, ja. Kan man sælge det eller noget? Bare læg det ind. Bare læg det ind i kisten. Jeg tænker lige, at de her emeralderen, er helt sent. Vi er faktisk tæt på, at vi kan rank banden op. Vi mangler, hvad? 18 emeralder, cirka. Og jeg tænker lige, at jeg kan invite Hjalte til banden i hvert fald. Bande invite Hjalte. Oh yeah. Bare det gav sådan en Hjalte. Ja. Der er ikke kun et derinde endnu. Bare læg dem alle sammen ind. Måske kan vi lige tage to på dig. Okay, det gør. Så vi gør lige sådan der. Og så tænker jeg lige, at vi måske lige kan tage noget prøv og gå ned og sælge det. Så ja, yeah. Vi deler lige sådan en række op, tænker jeg. Hvor er du, Hjalte? Kom her. Hvor ligger brønden her? Der, så har vi 4,5 stak hver. Og vi gider simpelthen ikke lige til at høste den farm. Men jeg tænker bare, at vi smutter til BM i hvert fald. Og så kan vi også være, at vi lige kan få gamble lidt og sådan lidt af hvert. I hvert fald. Men ja. Der er ikke så mange på lige nu. Det er sådan også grund. Globus bliver også optaget sådan sent. Det er jo meget bare at sælge poletter. Et eller andet af den stil. Så ja. Yeah. Jeg skal i hvert fald lige have solgt det her. Og du ved ikke, hvor det er, Hjalte? Jo, ja. Det er bare efter dig. Ja, jeg er i hvert fald fuld gang med at lappe kluen og... Er man dø her, eller? På... Ej. Nå, men jo, og Hjalte, han har faktisk også en YouTube-kanal, I kan gå og subscribe til i hvert fald. Den hedder JTV. Og... Jeg har snart video. Ja, han har ikke lige fået uploadet, vi ved godt, at vi har lovet, at han uploadet. Men altså, de records, han har recordet, de er sådan helt fucked up i hvert fald. Og i den anden video, mig og Hjalte lavede, hvor vi sagde, at vi ville lave noget, eller en form for, hvad hedder... Eller en ny serie eller eller andet, ikke? Der var rigtig mange, der foreslåede en Freakyville Normal Prison. Hvilket jeg faktisk har overvejet, og jeg overvejede det rigtig stærkt at lave det på kanalen. Så det kan godt være, det kommer faktisk. Men det skal jeg ikke kunne sige nu i hvert fald. Hvordan kommer man hen her? Okay, så skal han på den der. Yes, og så hen på stien. Og så skal du hoppe op i... Yes, super. Så får Hjalte også i solgt, og så tænker jeg måske, vi lige kan gå ned og åbne 5 poletter hver, i hvert fald. Og så, ja. Yeah. Okay, der var lige en, der joinede rummet. FIFA kom ind og var lidt stiv i hvert fald. Så ja. Men jeg tænker, vi lige kan gå op og åbne 5 poletter i hvert fald. Og så kan jeg faktisk lige... Skal jeg lige vise, hvad jeg får adgang til, fordi... Der, når jeg var herinde lige og skulle tage min kit eller noget af den stil, så har folk stået og spurgt meget. Så jeg har simpelthen fået adgang til at skrive skotter i spawn, hvilket er super fedt, og så har jeg fået adgang til at skrive slash warp anden, og så er det fordi det er map 3, så kan jeg simpelthen komme ind i min celle. Det er super fedt i hvert fald, da jeg har fået adgang til det nu. Så tak til Starsnet, der ser valgt ud i hvert fald. Så ja, du går bare hen i casino, så kommer jeg med poletterne, ikke? Ja. Hvis jeg tager bare lige
Sådan der. Nej, der er hende nu. Yes, og jeg kommer derhen nu i hvert fald. Hvor okay, det var så ikke lige det, jeg troede, det var. Det er lige ude foran spawn. Jeg har noget så. Jamen, du kan lige få templeret. Ej, det... Okay, hvad er chancen for, at du går ind i det, Hjelte? Ved jeg ikke. Nej. Når klokken er lort om den, så chancen er bare stort. Ja, den er også træt før vi korter, men det. Men jeg tænker også lige efter... I slutningen af videoen, der skal ikke danske programmet at komme. Men ja, hvis I ikke har subscribet allerede, så må I da meget gerne gå ned og subscribe. Og så tryk klokken bagefter, og så like den her video. Så vil den her video blive anbefalet, og min kanal vil blive anbefalet for andre. Så det kunne være super fedt, hvis I godt gjorde det. Da ja. Hvem vil ikke have i sin kanal, bliver anbefalet hos andre. Det vil jeg ikke have noget imod i hvert fald. Og jeg tænker måske også lige at prøve et kort på, hvad, måske 100.000 bagefter. Kan vi lige kigge på det i hvert fald. Og så kan vi måske også have noget prøv, så kan vi lige game lidt med det. Men ja, det kigger vi på bagefter. Jeg tænker vi lige, skal vi lige prøve at bet her lidt, Hjalte? Jamen. Okay, hvis du trykker på kort, så skal vi skrive skrås i kort, og så skal der bare lige 100.000. Det er 10.000 til det. Det er 100.000. Er det ikke? Jo, det er det. Og så har vi der. Oj, vi vandt tre gange igen. Tre gange igen. Hvad er det, 200.000 der faktisk? Jeg tænker bare, at vi stopper med slagene gode i hvert fald. Jeg har faktisk begyndt at vinde på det der. Så skal også have kortet så beløb. Ej, vi kan jo lige tage en på 10.000. Så tager vi den der. Åh, det var til den skatte. Men ja, jeg tænker, at vi stopper mens. Ja, slagene er gode i hvert fald. Så ja. Skal jeg lige have noget brød, eller så kan vi også lige prøve at game med noget brød. Prøver vi lige. Godt, Jalle. Så kommer jeg med noget brød i hvert fald. Hvis vi lige tager de her to stacks. Så kan vi lige prøve at gå hen og gamble med dem. I hvert fald. Og så kan vi lige se, om vi også kan vinde noget prøv. I hvert fald. Så hvis vi går ind i den her bet, mand. Og så tager vi stor. Please sige, vi vinder. Vinder en halv. Ja, tak. Vi vinder en halv stik prøv. Kom så. Jeg skal det bare lige hurtigt se noget. Okay, ikke. Okay. Det er problematisk, det var. Hvad? Du skal prøve at holde hånden, ja, det var godt, der så var, please. Ja, og så skal bare lige, vente lidt. Okay, lad os lige prøve igen. Please. Vi skal ikke tage prøve på det. Okay, der fik vi så også prøve igen. Vi vandt en halv sæk prøve på det, det er umærket. Der kan man lige sige, der vandt vi hvad? 16.000, ikke? Så ja. Yeah. Jeg tænker egentlig ikke, der er så meget mere i dag, end vi måske lige sidder videoen af. Eller skal vi lige prøve at se, om vi kan nakke bossen, Hjalte? Ja, jeg sad lige de her to stacks prøve på mig. Ja, bare lægge med en lille kiste, der er derinde. Altså faktisk jeg slet ikke... Jeg kan bare ligge om bare hernede. Ja, det kan du også godt. Men hvis du kommer med mig, Hjalte. Ja. Så tænker jeg, at vi lige kan gå ned og nakke bossen. For der er nogle bosser her i forskellige rings. Som der er en bag der glas i hvert fald. Og der tænker jeg måske, at vi kan prøve vores spring and speed pot, så vi kan flække den. Og jeg tabte ikke nogen pil. Jeg tabte 40 pil. Men ja, det kunne være meget fedt lige at flække den. Hvis den er her, og emerald min er her også hernede. Prøv at sætte noget på det her glas, så se hvis der spawner noget, Hjalte. Emerald min er hernede. Er der så noget af det? Den er taget, eller hvad? Jeg kan altså ikke helt huske helt præcis, hvor den mine er. Men er det meningen, man kan min super? Hvor kan min selv? Det tror jeg ikke. Nå, så har vi da en titel. Det er så lidt mærkeligt. At vi kan... Nå. Det er mærkeligt, så hvis der er nogen slags, der er med, så tager lige fat i natten i hvert fald. Jeg tænker bare, at vi smutter ned selv igen, Hjalte, og slutter videoen af. Og så finder vi også lige dagens subscriber dernede i hvert fald. Så vi ses ned til. Yes. Jeg sagde, at jeg vil finde den subscriber, hvilket jeg lige vil gøre nu. Og dagens kommentar, det er Martin Beck. Og det skal lige sige, den her kommentar er for min guide til vores nye YouTube-system. Da der ikke var så mange kommentarer på dagens video fra i går i hvert fald. Men han skriver, tak for hjælpen. Super fed tutorial og nem at forstå. Og det synes jeg er en fed kommentar, det er... Ja, der bliver jo ikke
der blev lagt lidt tid i den, fordi der var noget, der lige skulle redigeres ud. For eksempel med kanalen, der skulle lige sløres. Og så er der glad for, at jeg lige kan hjælpe ham med at få ham koblet til det. Så det var en super fed kommentar i hvert fald. Og så vil jeg sige mange gange tak, for at jeg smidte med den her video. Husk med like. Så skal jeg gerne til kanalen. Gå og subscribe til Hjalte, som vil være nede i beskrivelsen. Og så husk klokken til. Like video og subscribe. Og så ses vi i næste video. Undskyld. så ja. Hej.